Brian Nygaard, jeg har en stor nyhed, I kan præsentere i dag. Kan du prøve at fortælle, hvad nyheden er? Det vil jeg meget gerne. Det synes jeg nemlig selv er rigtig spændende. Det handler om, at vores cykelhold skifter navn. Vi har fået en ny navnsponsor. Så før hed vi Team Giant Scarto, og fra nu af hedder vi så Team Giant Castelli. Og hvad betyder det for jer, at I får ny navnsponsor? Jamen det betyder jo, at samtidig vi får også en ny tøjsponsor så, som så bliver en del af navnet. Og ja, vi har været super heldige at forhandle en aftale på plads med et af de største tøjbrands i verden, Castelli, som har valgt at hjælpe os videre i vores talentudviklingsarbejde i Danmark. Ja, det synes vi er spændende. Og hvad er det, Castelli kan give jer på tøjfronten? Jamen, de kan give os en hel masse. Altså, det, der har været opgaven, er faktisk at kunne vælge imellem alle de styles, som Castelli har. Castelli har jo, som jeg ser det bedste på alle fronter, men vi har sammen med Castelli fået udvalgt et program, som rytterne kommer til at køre med. Og det er jo, de er jo kendt for gabberjakken, så selvom det er dårligt vejr i cykeløbet, men så er rytterne i hvert fald beskyttet, så godt de nu kan være. Så det er en ting. En anden ting er speedsuit. Det opfandt Castelli, og vi går stadigvæk videre på den platform, og vi har nogle engelske startrytter, som har store ambitioner, og har en lille kamp internt også på holdet, om hvem der skal være den bedste, og det kan Castelli hjælpe til, at vi har det allerbedste udstyr på det område også. Kan du prøve at så fortælle lidt, hvad forlanger et dansk kontinentalhold af en tøjsponsor? Hvor meget tøj skal der til? Altså, hvor mange trøjer og hvor mange bukser og hvor meget skal I egentlig bruge som et dansk hold? Ja, nu når vi bliver inviteret indenfor i Castelli-verdenen, så er det jo svært at, så er det lidt svært at styre sig, fordi der er så mange muligheder. Men det, som jo er nødvendigt, det er jo at have det passende antal korte bukser, kort jersey, men også speedsuits, både til landevejsløb og så fantomdrag, som det hed i gamle dage, til enkeltstarterne. Og så alt det, der kommer derudover, det er alt fra langærmet jersey, det er til gabberjak, kort og langærmet, og alt i vintertøj selvfølgelig. Alt i accessories, kort og lange ben, det er strømper, det er caps. Polycaps er også vigtigt, vi håber, vi får brug for den rigtig meget også. Og ja, der er mange ting, som en detalje som en regnvejrstaske har Castelli også i deres sortiment, og det er selvfølgelig også vigtigt for at være forberedt under løbet også. Ja, så det har været begrænsningens kunst indtil videre. Og nu hedder datoen i dag den 1. december, og hvor langt er holdet, og hvor står I lige nu før sæsonstart? Jamen, vi har haft vores første teamsamling her for 14 dage siden, hvor vi var samlet alle ryttere og skal mødes igen om 14 dage faktisk. Så vi synes selv, vi er godt på vej til den nye sæson 2017 og har sådan set fundamentet på plads. Vi mangler stadigvæk nogle enkelte partnere, men fundamentet er på plads, og det gør, at vi nu går all in på at få løbsprogrammet helt færdigt. Og fintune de aftaler, vi har. Blandt andet starter vi op med Heckmann Sport med fuld testforløb, både indendørs og udendørs, som en detalje, men en vigtig del. Kan du afsløre lidt af, hvilke løb I har fået på plads? Jamen altså, vi har jo i fokus på U23 stadigvæk. Holdet er jo sådan 50-50 U23 og over 23. Så nogle af de løb, som vi har kørt i år i Italien, dem har vi fået igen i 2017. De er allerede sikre. Så det giver jo noget ro på. Nogle af de større etapeløb, som vi har kørt på over 23, har vi faktisk også fået. Og så kan vi sætte navn på lidt senere, men jeg kan sige, at en del af løbene er sikret, og det giver os jo ro på i forbindelse med planlægningen, både for den enkelte rytter, men også i forhold til staff og hele logistikken. Og hvis vi lige vender tilbage til Castelli, hvad er det, at holdet så kommer til at hedde nu? Holdet kommer til at hedde Team Giant Castelli. Tak for det.